Vi har været teksten, der hedder Jeg vil gerne elske alle levende væsener lige højt. Forfatteren er Nanna Hyllegaard Hansen, og hun er journalist. Den blev bragt i Politiken den 19.12.2004, og det vil sige, at det er en moderne tekst. Det er en artikel og et slags portræt af Julie Strobach, som er buddhist. Teksten er udefra, da journalisten ikke selv er en del af religionen. Derimod indeholder den mange indefra citater. Nu kommer vi til analysen. Det handler om en buddhist fortælling om, hvad der fejlede hende ved buddhisme, hvad indebærer buddhisme for hende, på hvilke områder påvirker det hendes hverdag osv. Teksten fortæller, at man kan benytte sig af buddhismen, deprivationsteori. Det hjælper, når man mister, fordi den ikke tillader, at man knytter sig til dyr eller mennesker. Du skal finde ro i dit eget sind. Julie Strobach mener, som man tidligere har hørt buddhister sige, at buddhisme er som en værktøjskasse. Det er nødvendigt, at individet kan administrere de forskellige situationer på en oplyst måde. Journalisten Nanna Hyllegaard bruger mange citater fra Julie Strobach, og det gør den troværdig. Nanna stiller mange konkrete spørgsmål, og Julie beretter ud fra sin personlige tro og hendes syn på den. Julie er en meget klassisk buddhist, da hun inderligt mener, at man skal tage afstand fra alle menneskelige bånd. Det handler om ikke at tilknytte sig, og derved kan man overkomme lidelse. Julie Strobach siger, at buddhisme går ud på at træne sin kærlighed og medfølelse, hvilket er et meget buddhistisk synspunkt. Det er blandt andet også grund til, at man ikke vil spise dyr, men lærer stor kærlighed til alt, hvad der er i verden. Men samtidig i afsnittet derefter siger Julie Strobach, man prøver på at give slip på sin tilknytning til ting og mennesker, fordi tilknytning er en skyld i stor del af vores lidelse. Man kan opfatte dette som en selvmodsigelse, men det stemmer meget godt overens med deprivationsteorien.